Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i Røgens kapitel, vers 21. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Wa inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Jeg tager visselig min tilflugt hos min herre og jeres herre, så I ikke stener mig. Wa in lam tu'minu li fa'tazilun. Tror I ikke på mig, så skil jer fra mig. Og lad mig gøre, som jeg har fået ordre på. Fada'a rabbahu an ha'ula'i qawmun mujrimun. Og Moses påkaldte sin herre og sagde, det er et syndefuldt folk. Fa'asri bi'ibadi laylan innakum muttaba'un. Gud svarede ham, rejs da bort om natten med mine tjener, ti, I vil blive forfulgt. Watrukil bahra hawan innahum jundun mughraqun. Efterlad havet roligt bag dig, ti, de forfølgende er en herre, der er dømt til at druknes. Kam taraku min jannatin wa ayun. Hvor mange haver og kilder efterlod de ikke bag sig. Wa zuru'in wa maqamin karim. Og hvor mange kornmarker og ærede steder. Wa na'matin kanu fiha fakihin. Og hvor mange velsignelser, som de glædede sig over. Kadhalika wa awrathnaha qawman akharin. Således var vores straf, og vi gav det alle sammen i arv til et andet folk. فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنْظَرِينَ. Og himlen og jorden græd ikke over dem, og de fik ikke udsættelse. وَلَقَدْ نَجَّيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنَ الْعَذَابِ الْمُهِيمِ. Vi reddede visselig Israels børn fra en skændig straf. Min Fir'aun, innehu kana aliyan min al-musrifin. Fra Farao, til han var hovmodig, selv blandt dem, der overskrider alle grænser. Walaqad akhtarnahum ala ilmin ala al-alamin. Og vi udvalgte dem visselig med viden frem for alle folk på deres tid. Wa ataynahum min al-ayati ma fihi bala'un mubin. Og vi gav dem tegn, hvor i der var en klar prøvelse. Det var det for nu på gensyn.